Hej og velkommen til juleudgaven af Hopscotch Handpicks. Den her udgave her, den er præget af sol og sommer, og jeg har fundet 5 virkelig stærke bud på fantastiske sommerøl, der kan klare alt lige fra grillmad til tur på stranden til en hyggelig aften foran bålet, når sommersolen er gået ned i det fjerne. Så skal vi ikke bare hoppe ud i det og se, hvad der gemmer sig? Det er jo sådan, at der er nogle fordele, I får, når I tilmelder jer kassen. Tjek mere omkring det inde på dinøl.dk, og til alle jer gengangere, som har været med et stykke tid, I ved jo, hvad der kommer nu. Lad os se her engang. Allerførst, så skal du siges, der følger altid et skriv med, hvor der står lidt omkring, hvad mine tanker er med den her måneds kasse. Jeg har valgt at sige, at det er, hvad skal man sige, serious value for money. For der er normalt, oftest, har der været 6 øl i. Denne måned er der kun 5. Men det er fordi, at priserne er blevet presset, således at I kan få nogle vanvittigt lækre øl. Og derudover så er der en meget eksklusiv øl med til jer den her måned her. I hvert fald, så kan jeg fortælle så meget, så at den her måneds kasse her, den har en on-tap score på 4,26 ud af 5. Det er rimelig højt. Den indeholder en bred vifte af forskellige stilarter, så lad os kigge på det. Den er i hvert fald med. Godt, lad os starte ud. Jeg tænker, at vi starter i Danmark, og vi starter med en rigtig stor flaske af slagsen. Boom! Her der starter vi med en Rhubarb and Raspberry Spontan Blend. Og det er så fra Nordbæk Gårdbryggeri. Relativt nyt bryggeri, har haft nogle problemer med opstartsfasen med nogle flaskepumper, og som har været skyldige at sende i hvert fald en gut, har jeg set, sende ham med skade på skadestuen for lige at få lappet hånden. Det er spontangade, det er tilsat en masse, rhubarb and raspberry, så det er jo simpelthen rabarber og hindbær. Det er, hvad kan man sige, kunne være øllet svar på en rosévin, så når du byder dine gæster ud på terrassen, så i stedet for at finde rosé frem, så find dog den her frem. Det er rigtig sol og sommer i en flaske. Lad os gå videre. Den næste, vi skal have fat i, det er, lad os dog blive i det frugtede. Vi skal have fat i Typhoon Coconut. Det er fra engelske amerikanske Mortalis Brewing, der er kendt for deres smoothie sours og deres meget voldsomme barrel aged stouts. De kører deres græsk inspirerede tema, så derfor så ser jeg også et græsk fabeldyr her på labelet. Der er jo ikke rigtig så meget at sige andet end, at det er en smoothie sour, så I skulle forvente virkelig tykt, flydende, voldsomt lækker frugt med, og der er så adjuncts. Her der er blandt andet kokosnød i. Det er bare lækkert. Nogle kalder det hamrende ulækkert og grimt. Det er til tider grimt, men smagen fejler til gengæld aldrig noget. Så det er jeg rigtig glad for at kunne præsentere for. Lad os hoppe ud i det næste her. Godt. Vi skal simpelthen en tur til Spanien og besøge Garage. Det er et bryggeri, der er på virkelig mange europæiske beergeeks læber. De laver rigtig, rigtig lækre New England IPAs. De laver også fruited sours. De startede som en lille brewpub, og på fantastiske 2 år, så vidt jeg husker, gik de simpelthen fra en lille brewpub til at ekspandere og simpelthen bare blow up. Siden da så har de lavet kontinuerlige frigivelser, og her der ser jeg en af dem. Det er Lost in the Shuffle, og det er med
Idaho 7 og Strata. Det er ikke dårligt. Det glæder mig til at se, om vi får en masse dank og te og passionsfrugt og mango. Så jeg håber, I synes om den. Lad os så videre til den næste. Jeg tænker, at viser den eksklusive nu, og den er, der må man sige, der har vi været rigtig, rigtig heldige. Det er et af mine yndlingsbryggerier. Det er simpelthen gutterne, der kalder sig for den anden del af industrien. Værsgo. Boom. Det er Other Half Showers. Det er, og den hedder Showers Mosaic Double Dry Hopped. Det er en New England IPA. Den er fra Hype-bryggeriet Other Half. Altså det er jo fantastisk, at vi får Other Half her i Danmark nu, så vi er fri for at skal have fat i amerikanske kontakter, der skal ned og købe bryggeriet for at sende det til os. Det er bare fedt. Altså Other Half, de har været definerende inden for den her stilart her, og har virkelig bare haft de vildeste New England IPAs i mange år. Der er mange fede historier omkring Other Half, og de har lavet virkelig mange fede collaborations. De har været alt omkring Lervig og Amundsen her i Europa blandt andet. Så har de været inde omkring Omnipollo også, og de har en masse kollaps i USA. De har været de bryggerier, som har været med til at definere det her, man kalder for line life, hvor man simpelthen queuer op, hver gang der er frigivelse på en øl, eller nogle øl, så kommer folk fra nær og fjern og ligger i kø. Og i 2020, der skete det simpelthen det, at der var en af bryggeriets naboer, der havde fået nok, så han gik simpelthen ned og troede folk med en pistol om, at de skulle bryde køen og komme simpelthen vende hjem til sig selv. Men ja, politiet tog sig fat i ham, og det var så lidt af det vilde, der skete den dag for de mennesker, der stod i en kø. Heldigvis kom nogen til skade. Så skal vi simpelthen sidste øl. Og jeg ved godt, du tænker, det er kun 5 øl, men til gengæld det her, det er bare creme de la creme. Og vi slutter simpelthen med en øl til de meget, meget mørke aftener, eller de meget, meget, meget lyse morgener. Fordi det her, det er Rye Hipster Brunch Stout fra Outside. Det er en stout, som har ligget på rye whisky barrels, og så er den blevet modnet med ahornsirup og kaffe og bacon. Så det er jo faktisk morgenmad, det her, kunne man vel kalde det. Men det her, der skal I simpelthen forvente masser af umami, masser af fad, dejligt med kaffe. Altså den er perfekt, når solen netop er gået om bag horisonten, og man sidder der i bålet i snitren og slapper af med et tæppe over sig i godt selskab. Der er ikke så meget at sige andet end at Outside, de vil jo gerne være lidt, kan man sige, den underlige side af bryggeriverdenen. De vil gerne forny sig, de vil gerne lave opsigtsvækkende opskrifter, og man må da sige, at bacon, det er der noget opsigtsvækkende. Det var jo for mange år tilbage, der skulle der være bacon i alt. Jeg tror, vi er blevet trætte af her i Danmark, men ikke desto mindre, så går man nok aldrig rigtig galt med det tredje krydderi. Så det er spændende. Det var det. Det er det, jeg har til jer. Jeg håber, I vil synes om hver en af de her øl her. Jeg håber, at hvis I skulle have noget på hjertet, ris, ros, andet, så synes jeg, at I bare skal sørge for at række ud til enten jeg eller til Daniel fra Din Øl. Og så ellers tag os, hvis du lægger noget på sociale medier. Og ja, der er ikke så meget at sige end at have en rigtig, rigtig dejlig sommerferie. Jeg glæder mig til at præsentere næste måneds kasse, og det bliver forhåbentlig sidst på måneden her. Der er jo sket det fantastiske, at Daniel fra Din Øl har åbnet hans egen butik i Odense. Og til alle jer, der er bosiddende på Fyn, eller i hvert fald tænker at krydse ind den store bælt eller lille bælt for at besøge Odense Bottle Shop, det synes jeg, I skal at gøre. Det ser vanvittigt lækkert ud. Jeg glæder mig til virkelig meget til en dag, hvor jeg selv kan gøre det. Til alle jer, der så allerede abonnerer på Hopscotch Handpicks. Tak til jer. Det er super fedt at få lov til at guide jer gennem øllets funderne i verden. Så, men det var det. Kan I have det godt, folkens? Your brothers on your side.